der er blevet illustreret i den her bibel, i Lensfart-bibelen. Så det betyder så, at man var faktisk kristne i forvejen. Og faktisk så var Harald Blåtand, som opstillede stenen, hans far, som man kalder den første konge i kongerækken, nu kommer vi til at snakke kongehus også, han hed Gorm, det var Gorm og Tyre. Gorm, det er et keltisk navn, og i Irland findes der en by, der hedder Gormstone. Det er også et bevis for, at vi var kelter. Så der er masservis af eksempler på, at vi var keltiske. Så er der en bog, som var med til for mig at få øjnene op for den, og den her bog, den er, hvor der er 20 år siden, at den blev skrevet, og der købte jeg den her bog, så det er lang tid siden, jeg har vidst det her. Der er Mads Lidegaard, som nu er død. Han skrev bogen, da danerne blev kristne, hvor han går igennem de her ting her. Hvor han slog sig sammen med at møde ham her, pastor K. Høgsbro Østergaard. Han oplevede så, den her præst, han oplevede så det, at hans kirkegulv, det skulle fornyes. Og så er der sådan, så kommer de fra Nationalmuseet og med til den her fornyelse, fordi man vil gerne vide, hvad er der under kirken. Og der sagde de her folk her så, jamen det er faktisk keltiske stolpehuller fra en keltisk kirke. Og så vågner han jo op, og så begynder han at ringe og skrive til andre præster rundt omkring, som også får løftet deres gulv op. Og nogle steder så har man offerpladser, og nogle steder så har man stolpehuller fra en kirke, som er nedbrændt. Så hvad er det lige, der er foregået? Og historikerne hos den katolske kirke siger jo så, at Danmark var hedningefolk før, og så nedbrændte man alle deres offerhøjer og alle deres ting, og så byggede man deres egen, den katolske kirke, ovenpå. Men mange af kirkerne, der er der jo trækirker under, som er nedbrændte. Så hvad vidner det om, at der er foregået et religionsskifte med tvang? Så det, som Harald Blåtand han gjorde, det var, at allerførst så var han så slet ikke ham, der skulle være kongen. Det var hans storebror. Så det de var på vej hjem til juleaften, til jul, på Skarp, Gorm og Tyre. Så går de langs Limfjorden og på vej hjem. Så Harald Blåtand, så finder han lige på, at så kan han lige så godt lige myrde den storebror, fordi så er det ham, der bliver konge. Så det gør han så lige. Sådan starter den danske kongerække. Og så gør Harald Blåtand så faktisk det, fordi at han havde en aftale med paven. Han var udstationeret som viking nede i Normandiet. Og i Normandiet har man givet til de danske vikinger, fordi at de skulle holde kelterne ude fra fastlandet. Så de var lejesoldater, så derfor så havde han en fast aftale med den romerske stat, at de skulle befri og holde fastlandet fri for kelterne, så de ikke sejlede over. Altså myrde dem hver gang de mødte nogen, der sejlede over. Så han havde så vagt. Da han kom hjem fra vagten, så myrdede han så lige hans storebror, og så overtog han kongedømmet. Og så havde han bare det ene problem, at kejseren han var endnu mere magtbegærlig. Den tyske kejser, så han har faktisk taget helt den store del af den centrale Europa og var på vej til Danmark for at erobre Danmark også. Det er simpel historie, det kan I bare selv undersøge det her. Og det her det foregår omkring år 965. Så sker der det, at da den tyske kejser står med den tyske hær lige syd for grænsen, at så taber Danmark, Harald Blåtand taber faktisk med hans vikingehær, taber han et afgørende slag. Og så er der 3.000 danske vikinger, der bliver holdt fanget af den tyske kejser lige syd for grænsen. Og så for at demonstrere sin magt, så tager den tyske kejser og giver ordre til, fordi at han vil jo gerne have de her vikinger tilbage. Harald Blåtand. Det må du gerne, siger den tyske kejser. Så hugger han hovedet af alle 3.000 væk, og så kaster hovederne ind over grænsen. Værsgo, her har du dine vikinger. Så bliver Harald Blåtand rigtig bange. Og hvad gør han så? Han tænker, okay, nu har jeg kun ét sats. Mine venner i Rom. Så skriver han et brev og sender et bud til paven. Og man har bekræftet den her historie i Vatikanet. Og der er nogen, der har læst brevet, men man vil ikke udlevere brevet. Så det findes stadigvæk i Vatikanet, det her brev. Hvor Harald Blåtand, han anmoder om hjælp fra paven. Så kan man regne ud, historikerne, og det er det, så den her bog den handler om,
at så kan man regne ud, hvad der er sket. Fordi at nu kommer paven med hans budbringer og siger til den tyske kejser, du stopper her, du går ikke ind i Danmark. Og hvad tror I så, at Harald Blåtand han er betalt med? Han er betalt med det danske folk. Han har lavet den aftale, at hvis jeg laver religionsskifte og siger, at nu bliver vi katolske, og jeg med magt tvinger den katolske kirke ind og tvinger den frie kristendom ud af landet. Dengang var der 2 kirkelige retninger, eller 2 kristne retninger. Det var både den, som jeg snakker om nu her, det var den gotiske retning. Så der var 2 kirkelige retninger i Danmark. Plus det, at så var der også dem, som var, nu kommer du ind i billedet. Hvor var vikingerne ellers, hvis ikke de var kristne? Ja. Asetroende. Nå ja, asetroende. Asetroende. Så der var 3 retninger i Danmark, hvor den ene var asetroende. Det har ingenting med kristendom at gøre. Men den frihed havde man også, at hvis vikingerne havde lyst til at være asetroende, så måtte de gerne det. Det var det kristne ikke noget imod. Man må tro på det, man ville. Det er jo en del af det at være fri. Så der var fri religionsfrihed i Danmark, men det ændrede Harald Blåtand på. Han tvang danskerne, brændte kirkerne ned, de kirker der var, både de gotiske og de keltiske brændte han ned, og inviterede så den katolske kirke til at bygge kirker ovenpå, og indførte med tvang katolsk kristendom i Danmark. Hvad fik han ud af det, udover han fik en ting mere, fordi det er så drastisk det her. Han sælger sit eget folk. Det svarer til, at en far, han sælger sine børn til pædofile. Det er det, det svarer til. Alle andre steder i Europa, så har den katolske magt kommet ind, fordi man har tabt en krig. Og det er ærligt spil. At den, der vinder, bestemmer, hvad der skal ske. Hvem der skal være konge, og hvilken tro man skal have. Men det skete ikke i Danmark. I Danmark, der solgte vores magthavere, de solgte den danske befolkning til Rom. Imod at paven, at Rom lovede det danske kongehus magten til evig tid. Og det er det, vi ser i dag. Og hvorfor går Danmark i spidsen og skal være foregangsland for magteliten? Både med corona, med miljø, med alle mulige områder. 15 minutters byer. Det er lige meget hvorfor et område. Hvorfor skal Danmark være førende på det her område? Fordi vi er deres kæledække nummer 1. At det danske kongehus har solgt sin sjæl. Har solgt det danske folk. Men så skal de jo så også være de andre lydige. Kan I se det? Men her har I grundforklaringen. Er der nogle spørgsmål til det her? Ja. Siger man til de vågne. Eller kommentar. I 1864 er det så, fordi der var hele Jylland jo næsten besat af tyskerne. Ja. Men det blev kun til Kongeåen. Er det så også et spørgsmål om det der? Jeg tror, alle krige er iscenesat og er en delvis skuespil, og at den egentlige magtbalance kommer højere op fra. Ja. Hvor man så har accepteret Kongeåen som grænse. Nu er det din tur. Nu har du ordet. Tak. Jeg vil bare sige, at det før 1801, der var vi jo, hvad kan man sige, vores militær var allieret med franskmændene. Ja. På det tidspunkt. Med Napoleonskrigene og den slags. Ja. Konsekvenserne af de Napoleonskrige endte jo med, at vi tabte det der. Og så havde vi så englænderne inde i Københavns Havn, som foretog det første terrorbombning af den civile befolkning. Aldrig nogensinde sket før. Ja. Terrorbombning. Altså det vil altså sige, hvor militæret beskød den civile befolkning. Inklusiv Vor Frue Kirke og den slags ting. Plus at de simpelthen tog englænderne samtlige af vores skibe, altså dem de ikke stjal dem ødelænge. Så vi havnede altså i en økonomisk situation, som vi ikke havde set før. Vi mistede alle vores kolonier. Ja, det gjorde vi sådan set ikke, men i stort set mistede vi evnen til at bruge dem. Og hvad hedder det nu? Det husker vi. Hvis regeringen husker det nu, at vi holdt med den forkerte magt, ikke? Fordi det var englænderne. Det gjorde vi også i 2. verdenskrig. Ja.
Ja, hvor regeringen sagde, at hvis du er modstandsmand, så har du fortjent at dø, så derfor så har borgerne pligt. Det stemte man faktisk om der på Socialdemokratiets årsmøde, at danskerne har pligt til, at hvis der er frihedskæmpere, så skal de anmelde dem til den tyske stat, til den tyske værnemagt. Det vedtog man på Socialdemokratiets årsmøde, det her. Så den danske regering har altid offret sit folk, og altid været imod det danske folk. Hørt. Yes. Ja, det var egentlig lidt det samme, som du selv siger der. Altså, at vi har vel egentlig ikke solgt vores sjæl for det. Altså, den har altid været solgt, mere eller mindre. Men man kan sige, der skete noget med 9/11 måske, med medierne og så videre, hvor der var lidt mere mundkurv på. Men vi har altid været solgt i virkeligheden. Ja. Altså, så den der illusion om demokrati og ytringsfrihed. Og Det er derfor, vi har et personnummer. Og Og jeg er alt, stolt fra, at vi får et personnummer. Ja, det er derfor, de tror, når vi skal dø. De kongelige har ikke noget Men jeg har sådan personnummer. et brændende ønske, jeg ved ikke, om du kan noget der. Altså, jeg har jo bare godt tænkt mig at gå herfra med sådan en eller anden kristen tanke om, at det der med at skulle stå imod, altså for jeg synes, det er så hårdt. Altså hele min familie har blokeret mig, og synes jeg er mere eller mindre sindssyg, og min mor læser ikke mine beskeder længere, og jeg vil jo egentlig bare advare dem. Og jeg synes bare, det er så hårdt. Altså jeg har også haft nogle hårde kampe i livet, men det her, det er også bare rigtig hårdt. Altså for at se, hvad er kærlighed, og hvad er, altså det er jo, jeg tænker, at det er min families indre mangel på kompetencer eller rummelighed, som jeg skal rumme, men jeg ved ikke, om vi har tid til på et tidspunkt at komme kort ind på. Hvis jeg må gemme den lidt til sidste runde, så kommer jeg ind på det her. Jeg har læst et sted, at den danske kongehus faktisk stammer fra Glucksberg. Familien. Så det er faktisk tysk afstamning. Ja. Er der noget i det? Det er efter, det mener jeg er efter Harald Blåtand eller eftergården. Hvis jeg ved, den historie. Ja. Yes, er der andre? Det er jo derfor, de gifter sig med hinanden på kryds og tværs. Det er jo for at bibeholde fred. Men så er vi jo egentlig også underlagt tyskerne, kan man sige. Nej, men så det giver måske mening, at det er eliten. Ja. Ikke? Jo. At kongehuset, det er en del af af magtstrukturen. Ja. Og de er en loge for sig selv, men de er en del af frimuren. Ja. Men vi sælger vel egentlig også vores land i 1818, hvor vi opretter Nationalbanken, som er det er rigtigt, ja. Påvirket af Rothschilds. Ja. Så der, ja. Men Danmark, mere end andre, har staten været adskilt fra sit eget folk. Okay. Og vi mærker det faktisk. Og så det er den der frihedstrang, som vi har, især i Jylland. Ja. Kan I huske afstemningen om EU? Ja. Det var skelsættende. Det rystede hele magteliten i Europa. Fordi at man troede, at vi var lydige, og at staten havde kontrol over sit folk. Men lige pludselig så kom der et oprør fra neden, især fra Jylland, hvor vi stemte nej. Det tog dem fuldstændig på sengen. De har ikke drømt om, at der var en modstand, men den er der. Og den er der nu, og den blusser mere og mere. Så fat mod. Vi har retten på vores side. Hele systemet vil kollapse på et eller andet tidspunkt. Det er i gang med at kollapse, og det kommer til at kollapse helt. Yes. Vi er på den vindende side. Vi kommer til at sejre. Amen. Altså os, der ikke er penge i banken. Ved du hvad, hvis du lige snakker med Jan bagefter, så kan du sikkert få et foredrag på et senere tidspunkt. Kom med en Godt bemærket. med hensyn til årstallet. Det var først senere, at Danmark, vi kunne faktisk ombytte kronen til guld helt op til 1913, tror jeg. Så det er først senere, at den her Rothschild-ting 1818 har jeg hørt. Hvad siger du? 1818. Det kan være, du har ret. Men Det ved jeg ikke. Jeg mener bare... Men det her, det er så en tidligere historie. Nu stopper vi lige en lille pause, fordi nu kommer der en nyt. Var der en mere? Nej, det var bare en kort bemærkning til det der med Nationalbanken og Napoleonskrigene. Jeg mener, var det ikke rigsdalerne, der var opgjort i sølv? Ja, det var bare ligesom en bemærkning, det kunne være, det var den. Men det kan vi snakke om bagefter. Tak. Det er den tidligere historie, som jeg indviger jer i, som en af grundlaget for alt det, der sker senere i Danmark. Ja, og som det, som sker nu. Der er måske lige en anden kommentar til noget, vi kommer i tanke om.
at det var normannerne, der blev sendt ind til at invadere England. Og pludselig kommer jeg til at tænke på, det er jo Harald Blåtand og hans efterkommere. Ja. Og det var de eneste, der kunne bekæmpe vikingerne. Så franskmændene de sagde altid, den eneste måde, man kan bekrige en viking på, det er med en viking. Indenfra. Og det var derfor, han skulle købes, så man kunne invadere den her keltiske, forstår jeg nu? Ja, det er rigtigt. Højborg. Ja. Og det er bare aldrig blevet fortalt på den måde. Så Normandiet hedder Normandiet, fordi at paven har foræret Normandiet til vikingerne, hvis de vil være hans lejesoldater imod kelterne. Yes. Men det får mig bare til at tænke på, hvis de har brugt folk indenfra, så at sige, vikingerne mod vikingerne. Altså, var der gode druider? Det var alt sammen, fordi det var præster og ville kirkeliggøre kristendommen. Druiderne, de havde forskellige grader, hvor de havde den øverste druide, var over alle druider. Så det var fuldstændig pyramidestyret. Hvis I læser historien, så var druiderne, de havde forskellige grader, ligesom fuldstændig som frimurerne har nu. Og den øverste druide, dengang var de synlige, havde magten over alle andre druider. Og det var den, der havde mest åndelig magt og kunne fremvise flest åndelige resultater. Og være mest ond og kaste flest forvandelser. Det var ham, der vandt. Så når nu den druide, han døde, den øverste druide, så var de næste i rækken, jeg ved ikke, hvor mange de har været, de skulle så kæmpe indbyrdes om, hvem der var mest ond, og hvem der havde flest overnaturlige kræfter. Og den, der havde mest overnaturlige kræfter, var den, der blev indsat som det øverste led. Så de havde faste regler for, hvordan det foregik. Det er Mette Frederiksen nu. De kunne sagtens styre det. Det var bare en joke, ja. Sådan lidt. Fuldstændig. Ja. Meget interessant. Altså en åndelig demonstration, den, der har mest åndelig gennemslagskraft, har mest åndelig magt over andre mennesker, var ham, der skulle være øverst. Og de har ret til at myrde hvem de ville. Også deres egne. Og de gjorde det. Men kelterne gjorde ikke modstand mod de her druider. Jo, nogle gjorde, men så blev de udstødt. Det er sådan nogle smås. Så blev de udstødt. Og da de fik chancen, så skiftede de over til at blive kristne. Kunne du ikke skrive en børnebog om alt det der? Jeg er klar. Jeg skal nok hjælpe Jon med det. Jeg er klar. Nu går vi så tilbage til den frie kristendom. Fordi det sker. Hvor der var plads til kelterne, der var plads til goterne, og der var sådan lidt, I kan se på kirkehistorien her før, at der var der så lige dem i Centraleuropa, som var, at de var lidt, de synes lidt, at de andre, så tendensen var der allerede, at nu skulle man udstøde dem, som var frie, og kalde dem for kættere. Og det var ligesom grundlaget for den katolske kirke. Så den katolske kirke havde allerede det her verdensbillede med, at vi er de rigtige og alle, fordi der har du magtstrukturen. Og magtstrukturen, den blev fuldendt i år 391, hvor stat og kirke sammensmelter. Der var et spørgsmål. Og nu sker der, jeg vil godt lige fortælle den her færdig. Nu sker der noget meget grundlæggende i hele kirkens historie, hele kristendommens historie, fordi det er her, det sker. Nu skal I spidse ørerne alle sammen. Det, der sker, det er, at før, der var alle kristne frie, og man havde ikke en samlet styring på alle kristne. Men Rom havde egentlig kæmpet imod de her, hvor de kristne også gerne ville have frihed. Så Rom sagde, okay, nu giver vi jer et tilbud, kære kristne. I er blevet alt for mange til, vi kan nedkæmpe jer. Så det gør vi ikke, og vi har selv problemer på hjemmefronten med, at vi har hungersnød og forskellige andre ting, vi har problemer med. Så vi laver en deal med jer. Vi holder op med at forfølge jer. Vi holder op med at smide jer for løverne. Så gør vi det, at nu gør vi kristendommen til en statsreligion. Nu tvinger vi alle til at være kristne. Og gøre det, som I siger. Der er kun én betingelse. Vi vil da give jer gratis kirker, kæmpe store katedraler. Vi vil betale det hele for jer. Og lad være med at forfølge jer. Vi ophøjer jer til at være de øverste. Der er kun én betingelse. Det er, at paven skal være kejseren. Den øverste kristne leder skal være kejseren. Skal være statsoverhovedet. Og det samme har vi i Danmark. Og hvem er overhovedet for den danske statskirke? Dronningen. Det skub, man lavede dengang, havde man ikke bibelsk belæg for. Det betyder, at den bibel, man havde, der havde man kun evangelierne. Hvor det var Jesus og en enkelt kristendom.
Så hvordan ændrede man så det, at lige pludselig så skulle man være frie kristne til, at så skulle man være styret af en kirke, ligesom staten. Så indførte man Paulus' breve, altså alle brevene, og Johannes åbenbaring, og det, som er ud over de 4 evangelier, blandt andet apostlenes gerninger. Så indførte man dem, fordi så havde man et mandat at regere udefra, så var der plads til kirken. Det var der ikke før. Der var der ikke noget, der hed kirke. Der var alle frie. Så der med et trylleslag, så ændrede man statusen fra, at nu var det staten, der var overhoved over kirken. Og så lovede man fred, og så lovede man, at man gjorde det til en statsreligion med magt. Så var kirken også fri for at missionere. Så var man fri for at fortælle andre om sin tro, fordi så skulle alle jo tro. Jeg ved godt, det er voldsomt det, jeg siger, men det er den arv, vi kæmper imod. Og nu er der en bevægelse. Den modsatte vej. Altså det, som Luther han gjorde, det var jo bare en lille reformation. Luther, det var stadigvæk de samme kirker. Det var stadigvæk de samme præster. Det eneste Luther han gjorde, det var bare, at han førte dem et skridt tilbage. Malede kalkmalerierne over. Og så sagde, at nu skal du ikke betale for at få syndsforladelse længere. Nu står du direkte i forhold til Gud og kirken. Så derfor så har vi brug for en reformation mere, for at komme tilbage til den ægte kristendom. Det er, at vi fjerner det led, der hedder kirke. Kan I se det? Så den enkelte selv er fri til at leve i sit eget gudsforhold, som den enkelte selv vil. Så det, der er galt med de kristne, og det hvis I har et eller andet, I ikke kan udstå de kristne, så tænk efter, er det de kristne, I ikke kan lide, eller er det kirken, I ikke kan lide? Eller de kristne, som dunker andre oven i hovedet, og så siger, du skal være kristen på den her måde. Det har Jesus aldrig sagt. Så jeg mener, at det at være vågen, det betyder så også, at du er nødt til at skal tilbage til udgangspunktet. Det er lidt ligesom laksen, der svømmer imod og er villig til at give sit eget liv for den nye generation. For at komme tilbage til kildens udspring. Og sådan er jeg, og sådan er I også, hvis I er vågne. At de vil tilbage til kilden, til det oprindelige. Det ligger i vores DNA, os der er vågne. Og hvis du også er en lille smule vågen på det åndelige set, og gerne vil være en kristen, så lad være med at storme ind i den første kirke, du møder. Eller finde den første frikirke, du møder. Eller løb hen til de første kristne, du møder på gaden. Lad være. Fordi hvad er det, de bærer på? Hvad er det for en ånd, de bærer på? Så Jesus, han havde den her. Det første, der skete, da han trådte i tjeneste, det var, at han mødte Satan i ørkenen. Og Jesus, han siger, at verden, altså denne verdens riger, alle verdens regeringer, er i den ondes magt. Og han siger, at denne verdens fyrste, altså alle verdens regeringer, deres leder er Satan, siger Jesus. Så Satan, han kom, og så siger Satan, vil du kaste dig ned og tilbede mig? Så vil jeg, siger Satan, tilbyde dig alle verdens lande og alle verdens rigdom. Alle landenes rigdom. Og Jesus sagde pænt, nej tak. Der står, at du skal tilbede Gud. Herren, det er Gud alene, og ikke nogen andre. Amen. Men i år 393, der sagde kirken ja tak til at kaste sig ned for at tilbede Satan. Der gav kirken, altså de kristne gav efter for tilbuddet. Og hvad var betingelsen? De skulle kaste sig ned og tilbede Satan. Og hvad var det kirken gjorde her? Kaste sig ned og anerkende, at den øverste leder er staten. Kan I se det? Her der er grundproblemet. Så hvis vi skal være kristne, så er vi nødt til at have den keltiske kristendom. For kelterne, de havde ingen konge. Kelterne, de havde ingen stat. De betalte ikke skat. Så vi skal ikke, hvis du overfører det til et åndeligt billede, så skal vi kristne da ikke have nogen kirke. Vi skal ikke betale tiende. Amen. Vi skal ikke have nogen åndelige ledere over os. Amen. For jeg har kun én hyrde. Det er Jesus Kristus, som er min hyrde. Amen. Det er enkelt kristendom, som er keltisk. Og det var det, kelterne troede på. Og kelterne, de var meget åndelige.
Og de var tæt forbundet med naturen. Og det fornemmer jeg også, at der er en ny form for kristendom, der rejser sig. Hvor man vil være på lysets side, man vil ikke være under nogen kirke. Man vil gerne være frie kristne. Og den form for kristendom er tæt forbundet med naturen. Kelterne, de sagde så, at Gud er i naturen. I hver eneste blad, i hver eneste træstamme, der er Guds væsen. Og derfor så har Gud givet naturen til os, for at vi skal forstå den. Og det er medicinen for os, for at vi kan leve og ikke blive syge. Så det er meningen, at guddommelig helbredelse gik blandt andet igennem Gud, igennem naturen. Og hvad er det, staten gør? De vil fjerne os fra naturen og have monopol på medicin, syntetisk medicin. Så alt det staten gør, eller satan gør, det er at vende tingene på hovedet og fratager os det naturlige, og gør det naturlige til det unaturlige. Og det unaturlige vil I gerne have, det skal være naturligt. Så i virkeligheden så er det meget enkelt, at Jesus har løskøbt os til frihed, men kirken og staten vil binde os. Og den sidste kamp, nu kommer der spørgsmål, hvad jeg har sagt den sidste sætning. Den sidste kamp i den her tid, der har Gud selv åbenbaret sig i Johannes åbenbaring, hvor Jesus selv viser sig for Johannes og fortæller, hvad der skal ske i den tid, vi er i nu. Og en af de første ting, han fortæller Johannes, det er, at de skal sprøjte jorden med en gift. Og en af de ting, der står i bogen her, det er derfor, jeg gerne vil have, at I skal købe bogen i Sinjarken, det står der så, ud over slangen, så er der 4 heste, som er sendt fra helvedet. Den første hest er den hvide hest, hvor han får verdensmagten, altså tager magten over alle regeringerne. Og det første, han gør, det er at bruge sit våben imod befolkningen, jordens befolkning, og det er det våben hedder på grundteksten, så hedder det toxon. Og toxon og toxin, det er 2 begreber, hvor toxon, det er redskabet til at føre toxinen. Det er det eneste sted, det er brugt i Bibelen. Så redskabet, hvad er redskabet, der fører toxinen? Vaccine. Wow. Og derfor så den her bog her, så har jeg taget et klassisk russisk maleri, som er kendt, og så har jeg kommet til at vandalisere det ved at lave en sprøjte. Hvor den hvide hest, han har en sprøjte. Det har jeg ikke lagt mærke til. Så vi kan lige lade det gå rundt, så kan I kigge på forsiden. Så jeg har ødelagt et velkendt maleri, og indført en sprøjte. Det hedder moderniseret. Ja, ja. Det siger bare, det hedder kunstnerisk frihed. Ja. Jeg har faktisk undersøgt det. Når det er over 100 år gammelt, så er der ingen, der har ophavsret på det. Så derfor så har jeg frihed til at gøre, hvad jeg vil, uden at der er nogen, der kan skade mig. Ligesom Asger i jorden. Altså, jeg synes, det er helt rigtigt, det du siger, men vi kommer jo i forfærdelige dilemma, når vi snakker om mange af de muslimske vaner, de tager med sig, med at kvinderne ikke må gå uden tørklæde, og at de bliver dræbt, hvis de ikke gifter sig med dem, de... Nu mener jeg jo så, at muslimerne, nu siger jeg det lige ud, nu mener jeg så, at alle religioner er en søgning efter Gud. Ja, det ja. Men muslimerne er, mener jeg, er det tætteste, du kommer på det, du kan kalde for satanismen. Fordi at den sorte firkant er den, som de skal tilbede, den er afbildet rigtig meget af den sorte firkant, det er jo Kabaen. Kabaen har det samme mål oversat, altså hvis du tager de bibelske mål fra det helligste, der hvor Gud bor, og overfører til arabiske mål, så har du de nøjagtige mål på centimeter til, hvordan Kabaen den er bygget. En gang til. Terning. Og det betyder egentlig der, hvor Gud det helligste er. Må jeg høre en gang med målene, undskyld? Målene, de mål, som står i Gamle Testamente for Guds helligdom, det allerhelligste, derinde hvor Gud selv er, når han besøger templet. De mål har man overført til arabiske mål. Nøjagtigt på centimeter, så har du målene for Kabaen. De mål, den har i dag, de har bygget den efter det. Som en kopi af der, som en hån imod Gud. Mm-hmm. Og så har de en ting mere. Det er så, at den sorte sten skal alle muslimer en gang i livet kysse. Bøje sig ned og kysse. Og den er formet som en kvindelig skede. Der er en sølv skede omkring. Altså, den er formet som en kvindelig kønsorgan. Så du skal ind i de kvindelige kønsorganer, så kysse Satan, kysse den sorte sten. Og Jesus siger, jeg så Satan falde ned fra himlen.
som en meteor. De siger, det er en meteor. Og de De siger, siger, det er en meteor. meteor, ja. Hallo, Ja. wake up. Ja. Der var et spørgsmål dernede i den grønne trøje. Og det kom 800 år efter. Ja. De der- Lige pause. En ting mere, det er, at Kaban, den rummede 365 dæmoner fra hele verden. Og det siger, at nu tilbyder vi fyrsten over dæmonerne. Undersøg selv historien. Yes. De der druider, de kunne jo egentlig godt stamme helt tilbage til det egyptiske. Ja. Og det er jo derfor, de bruger... Jeg har aldrig forstået linket til kvinden. Nej. Men fordi de gamle præster nede Okay. i de her templer, der var det jo kun faraoen og præsterne selv, der måtte komme ind på Okay. templer her. Vil I have historien helt tilbage? Ja. Ja. Elsker vi. Før Søndfloden, på et tidspunkt i menneskets historie start, at der, fordi vi er alle sammen en familie med hinanden, bare slå op på Adam og Eva-teorien videnskabeligt. Videnskaben siger, at alle mennesker kommer fra 2 mennesker. Så vi er alle sammen en familie med hinanden, så kan vi sige, hvad som helst med en familie er med hinanden. Brødre og søstre, ja. Men, Eller, okay, så skete der det, at i starten af menneskehedens historie, der kommer der 4 dæmoner ned fra himlen. Det er dæmonernes øverste fyrster og kaldes for gudsønner. Der sker et oprør i himlen, hvor gudsønnerne gør oprør imod Gud, og så udstøder Gud dem ned på jorden. De kommer så ifølge de her kilder, sumeriske, det er det første skrift, vi kender til i menneskehedens historie, og det er nede i Mellemøsten. Der havde man en fælles kultur i starten. Den fælles kultur på de her lertavler, sumeriske lertavler og sten, siger den samme beretning. Det er så, at de her fyrster kom ned, de her væsener, aliens, kom ned på jorden, og så forurenede de menneskehedens DNA ved at voldtage alle mennesker, både kvinder og mænd. Mænd kunne så ikke få børn, men de synes bare, det var sjovt at stikke deres lem ind i mænd. Bare for sportens skyld. Men kvinderne fik jo børn, og det var jo forurenet, det var jo deres afkom. Og hvad er det, de gør nu? Åbenbaringsbogen siger faktisk, det er det, der kommer til at ske. De er her nu. Åbenbaringsbogen siger, at de er sluppet fri, og de er her nu. Og det er det samme, de gør, det vil de jo ved deres vaccine, vil forurene vores DNA og gøre dem til deres eget afkom. Nu er det blevet så mange mennesker, de ikke kan voldtage os alle sammen, 4 mand. Så derfor så er de valgt at gøre det af medicinsk vej. Slutbrudt. Det er den korte historie. Hvis I ved, at før Sundfloden, altså dem, der tror på det, det gør alle andre religioner, tror på Sundfloden og fortæller om Sundfloden, det gør de i Indien, det gør det over hele verden, så den samme historie, der blev fortalt, det er menneskehedens historie. Før Sundfloden, der forurenede de hele menneskeheden, og der havde Gud fundet en slægt, der var ren, det var Noahs slægt. Men der var en af kvinderne, der havde en lille rest i sig. Og den her kvinde, det var en af konerne til en af sønnerne. Den her kvindes afkom vil Gud så bagefter have udryddet, så derfor beder han Israel om at udrydde den stamme. Læser vi om i Gamle Testamentet, fordi at de havde rester, genetiske rester efter en af de her gudsønner. Og det ville de så ikke gøre, Israel, fordi de var også ulydige mod Gud dengang, og det har været det hele vejen igennem. Det typiske tegn på, at du har genetiske rester efter en af gudsønnerne, er, at du har 6 tæer eller 6 fingre. Hvis du tager Hollywood-stjernerne, så er der et stort antal af dem, som har 6 tæer. Ikke fingre, fordi det kan ses på film. Så mange af dem har 6 tæer. Af dem fra Hollywood. Så rundt omkring i verden findes der nogen, som har en større rang, fordi at de er tættere på Satan. Og det er dem, der har den her genetiske rest. Og nu prøver de at lave den samme historie en gang til, og Jesus han siger så, at sådan skal det gå ved verdens ende. Det skal blive som før syndfloden. Altså at de her aliens, de skal komme og forurene vores DNA. Yes. Hvad er så de her aliens? Er det faldende engle, eller hvad? Ja, det er faldende engle. Jeg skriver også om det i bogen her. Og det er det, vi kan se i de her, det som historikerne ikke kan give en forklaring på, det er faktisk, altså, det er så tydeligt, at vi ser historiske spor efter. Faktisk så har vi en dansk forsker, som, jeg har glemt hans navn,
Han hedder, det er ham der, hjerneforskeren, hans bror. Ja, hans bror, som er DNA-forsker, hvad er det, han hedder? Peter Lund Madsen. Han har forsket faktisk, at den eneste i verden, der har fået lov til at lave DNA-test på knoglerne fra en af de her Villerslev. Det er Villerslev, tror jeg det er. Det var ikke broren til ham, det var Villerslev. Han hedder Villerslev, det er rigtigt. Ja, undskyld. For jeg kunne ikke lige huske det, jeg troede det var. Ja. Det er Villerslev. Og han har lavet et videnskabeligt, som er anerkendt i hele verden, forskning på det her. Og hvad tror jeg, han fandt frem til? Han fandt frem til, at de har samme DNA, det her mix. Blandt andet så er de lidt større, end også har en lidt anden knoglebygning. Lidt større baghoved. Ligesom Egypterne havde de her egyptiske konger, farver. At de her knogler, han fik lov til at lave fra Historisk Museum i London, fik han lov til at lave knoglemarvsprøve på. Det viser, at vi har den samme DNA. Hvordan kan det lade sig gøre? Til stor skuffelse for rigtig mange af de her aliensfolk, som troede, at det var en fremmed DNA, og nu kunne vi påvise det. Nej, fordi der står faktisk i Bibelen, at vi har samme DNA. Fordi at før faldet, der står der så om menneskets skabelse, at Gud siger, lad os skabe mennesket i vort billede, så de ligner os. Og billedet i grundsproget, det hebraiske ord, betyder kopi. Så lad os lave en DNA-kopi af os gudsønner. Så vi er skabt som en gudsøn. Og faktisk så er der fra starten 12 gudsønner. Og jeg har i 35 år ledt efter den 12. gudsøn og fundet ham lige før coronaen. Der står højt og tydeligt i Lukas evangeliet, at Adam, det første menneske, er en gudsøn, den 12. gudsøn. Derfor har vi samme DNA, fordi vi er skabt som en kopi af dem. Derfor kan du ikke påvise blandingen, men der er en blanding alligevel. Ligesom os danskere, vi er lyse af huden, end afrikanerne er, selvom vi er familie med dem. Men så er den dæmoniske blanding er lidt mere gennemgribende og gør, at menneskeheden bliver ond og kærlighedsforladte. Vi bliver uåndelige. Ja. Jeg kom til at tænke med syndefloden, at var det ikke også derfor Gud, han jo skabte syndefloden, fordi vi havde parret os med de her dæmoner og var blevet et syndigt folk. Gud prøver at redde det oprindelige rene menneske, og så komme tilbage til Adam og Eva. Og så kom regnbuen som et symbol og en pagt med mennesket til, at han aldrig ville, at dommedag ikke ville finde sted gennem en syndeflod. Men hvordan mener du så, at dommedagen afspejler sig nu ud fra Johannes åbenbaring? Hvad er det, der sker for menneskeheden nu, hvor det så ikke bliver en syndeflod? Okay, hvis jeg skal afsløre en lille smule fra bogen, og en lille smule fra Johannes åbenbaring, for at I skal interessere for det her. Hvis I vil vide, hvordan det hele slutter, så læs Johannes åbenbaring. Hvis I ikke forstår Johannes åbenbaring, så læs min bog. Kort fortalt. Hvad siger du? Jeg siger, så kommer der en udlægning af den. Er det ikke den bog, der er udlagt mest? Jo, det er det. Men det her, jeg mener faktisk, og det er det, der er meget interessant for den her bog, det jeg mener, der er interessant i min udlægning, det er, at jeg har ikke mødt nogen, og derfor så har jeg selv let efter den hele mit liv. Jeg har ikke mødt nogen, der kunne kortlægge selve forløbet, altså det kronologiske forløb, fordi det er egentlig så er det en sammenblanding af masser af historier. Og i alle andre bøger, der starter du med kronologisk, altså i en rækkefølge, og så kan du ligesom sige nu, hvornår tidsmæssigt de forskellige beretninger de kommer. Men har i 2000 år let efter den her kronologi og ikke fundet den? Jeg mener, jeg har fundet den, og det beviser jeg i bogen, at jeg har fundet den. Jeg siger ikke, at jeg er den eneste, men jeg kender ikke andre, der har fundet den. Egentlig så er det en gammel jødisk teknik, og Jesus selv bruger den samme teknik. Det er et rulle på 7, hvor du fortæller den samme historie 7 gange i træk, på 7 forskellige måder. Og det er egentlig meget enkelt. Jesus bruger selv den samme teknik. Og det er en gammel jøde, som har vist mig teknikken. Han har ikke vidst det med Johannes åbenbaring, men han har fortalt mig om teknikken, og så prøvede jeg at læse Johannes åbenbaring ind i den teknik. Og så gik det helt op i en højere ende, og det beviser jeg så her. Og jeg tror, at Gud har skjult Johannes åbenbaring, så ingen vil kunne forstå den, før at det sker. For det er først nu, at det giver mening for os at læse den. Okay, det som Johannes åbenbaring siger,
det er, at der bliver en verdensregering, at alle stater bliver destabiliseret, og over dem kommer der en verdensregering. Og over den verdensregering kommer der en antikrist. Og den her antikrist, han kommer til at reagere med, at pengesystemet bryder sammen. Og der kommer man til at få et digitalt pengesystem. Jamen det kan du ikke forudsige for 2000 år siden, men det står der. At du får en kode, hvor så du kun kan fremvise din hånd eller din pande, din krop bliver dit betalingsmiddel. Ikke din telefon eller dit dankort, men din krop bliver betalingsmiddel for at kunne handle mad eller handle hvad som helst. Du kan ikke deltage i samfundet, hvis ikke du har den her kode i dig. Men vi er altså nogen, der siger nej til det her, og ikke vil det her. Og der er en alternativ vej for os, og jeg kan afsløre, at vi vinder, og de andre taber. Amen. Det er ikke ligesom at læse Vi er bort satan. At jeg er dårlig til at læse bøger, fordi jeg læser altid det sidste. Fortæl os slutningen. Jeg kan ikke holde spændingen ud, så jeg læser altid afslutningen. Sådan er jo hans åbenbaring også, der siger, at de gode vinder, de dårlige kollapser. Men det giver os håb, jo. Yes. Ja. Kan du ikke hensyn til dem, der spurgte om islam, så også med antikrist og Jesus, det er en vigtig pointe også med hensyn til islam, med hvad de tror på. De tror på, at vores Jesus er den falske Jesus, hvor vi siger, at det er antikrist. Ja. Og faktisk så har muslimerne faktisk også en endetidsberetning, der spejler sig i de kristnes. Det betyder så, at muslimerne siger, at der kommer en frelser. Hallo. Ja. Det er antikrist. Ja. Deres frelser bliver antikrist. Og der kommer til at bruge den muslimske verden som en spydspids for antikrist. Ja. Og også i den her nye verdensregering, der er det også i profetien af dommedag i Koranen, der er det, at alle bogens folk samles af jøder, kristne og muslimer til at gå imod deres version af antikrist. Ja. Men det er også den her nye verdensreligion og nye verdensregering, islam, der har samme budskab. De bygger allerede helligdom med de 3 religioner, der blandt ja. Og jeg tror, at nøglen ligger i at kunne adskille os fra det, og kunne se, at der er en forskel, som faktisk, hvor nøglen er Jesus. Ja. Enig. Som en vågen kristen, vil jeg sige. Så vi går en spændende tid i møde. Ja. Og jeg snakkede med Kasper om det, fordi Kasper, vi har rejst sammen i bilen. Så hvor jeg har nævnt, Jesus har en lignelse, hvor han siger, hvor han snakker om endetiden, hvor han siger det her med, at hvor der er nogle engle, der spørger ham, skal vi ikke udrydde den her ukrudtsplante, som Satan har sået, ved siden af den hvede, som Gud har sået. Det er 2 planter, der gror side om side i samme mark, og verden er marken, siger Jesus så. Så siger det, skal vi ikke udrydde den plante? Så siger Jesus så, nej, lad begge planter gro side om side ind til høsten. Så skal I rykke begge planter op, og den ene skal ind i min lade, ind i Guds rige, og den anden skal bindes og brændes. Så der er 2 udlægninger, hvor Jesus siger, der er et formål med, at de skal gro. Det er, at der kommer en høst, en opvågning, hvor mennesker vågner op til at blive vågne og kristne. Amen. Og alle os vågne har vel et tidspunkt, hvor vi siger, det er cirka min opvågning. De fleste er blevet opvågnet i corona, jeg var så vågnet før. Men nu kommer den anden opvågning, og den anden opvågning, det er, at vi ser, at den åndelige verden styrer den fysiske verden. Og nu bliver satanismen og satankulten mere og mere til Grammy og alle mulige andre sportsbegivenheder, træder det tydeligt frem. Vi tilbeder Satan alle sammen. Og det siger åbenbaringsbogen også, at dem, der ikke vil tilbede Satan, kommer til at blive udstødt af samfundet, ligesom brødrene gjorde. Men så får vi bare vores eget samfund. Ligesom I har beskriver et Robin Hood-samfund, indtil det andet, det bryder sammen. Det også. Ja. Jeg tænker, min fortolkning af den lignelse, du lige fortalte, det er vel også med fri vilje, at vi kan vælge, hvilken plante vi vil høste fra. Ja. Men omkring wokeisme, at det er ligesom, hvad jeg mener, ukrudten, som staten planter i alle folks hjem til at splitte familier. Har du nogle tanker om, hvordan den her woke-agenda, den spreder sig? Woke vil gerne gøre det naturligt til unaturligt. Det vil sige, at hvis du er en lille dreng, så vil de gøre den lille dreng til en pige. Hvis du er en lille pige, vil de gøre den lille dreng til, og så skulle du have sex med det samme køn. Så alt
Jeg siger ikke, de homoseksuelle, de må selv om det, hvilken seksualitet de vil have. Men hvis du ophøjer det forkerte normale, altså det normale er ikke, at 2 kvinder får børn med sig selv. Det kommer fra landet, og jeg mener, at der skal han involveres. Der skal være dyr i folden, ellers så får de ikke unger. Du er gammeldags. Det vil det sige. Så det naturlige. Hold jer til det naturlige, fordi det er guddommeligt. Hvis ikke I kan se det noget guddommeligt, så se på naturen. Fordi Guds billede er udtrykt i naturen. Hvad gør naturen? Så er det naturligt, at vi alle sammen skal have syntetisk medicin? Nej. Det er kunstig medicin. Den naturlige medicin har næsten ingen bivirkninger. Kan I se det? Hvis vi spiser sundt alle sammen og rører os, jamen så bliver vi næsten ikke syge. Og det kan bare blive ved, tage punkt efter punkt. Og det med familien, det naturlige er, at der skal en han og en hund til at få børn. Og det naturlige, det er, at de 2, de bliver sammen. Og de beskytter deres unger, beskytter deres familie. Det er det, vi har set igennem generationer, at de samfund, de kulturer, der består igennem, hvis du laver en analyse på alle religioner og alle kulturer, så er der en fælles faktor for dem, der vinder. Det er, at de har en stærk familiestruktur. Og hvad er det, der gør, at der er ingen, der kan knække? Ingen, der kan knække jøderne, og der er ingen, der kan knække muslimerne. De har begge folkefærd og trosretninger en meget stærk familiestruktur. Og hvad er det, der gør, at vi bliver knækket? Vi har ingen familiestruktur. Ja. Kan I se det? Aftraditionalisering. Så der, hvor familien hører sammen, I kan se det ude i naturen, der, hvor der er et sammenhold omkring familien, der kan man holde rovdyrene væk. Men der, hvor familien er splittet, der har rovdyrene frit spil. Og den eneste bastion, som staten ikke kan besejre, det er familien. Altså, mine børn, lytter de mest til kommunen og skolelærerne, eller lytter de mest til mig? Forhåbentlig dig. De lytter mest til mig. Men hvis familien var splittet, hvem skal de så lytte til? Så har Satan, ja, lige præcis. Nej, det er rigtigt jo. Det er Helligånden, der arbejder der. Satan. Jeg lover med gode næk at sige, at vi kommer til at sige det alligevel. Så kommer staten til at bestemme over det enkelte individ og gøre den til slaver. Og du kan ikke gøre en familie til slaver, hvis de holder sammen. Men det er jo derfor, de har vuggestuer og børne. Lige nøjagtigt. Ja. Der er de allerede så vuggekulturen er satans spydspids for at ødelægge familien og for at gøre mennesker til slaver. For børn skal det være. Så er muslimer, den trossamfund, som man siger, de er jo egentlig en hjælper nu, fordi de begynder jo også virkelig at splitte sig op. Altså kvinderne går jo fra de her mænd, i hvert fald de steder, vi flygter. Ja, når de kommer herop til en civilisering. Ja, når de kommer ud i forskellige lande, så begynder de jo egentlig at hjælpe. Men etnologerne, som studerer etniske grupper, siger det samme. Konklusionen er, at der, hvor der er en svag familiestruktur, der gør mennesker ikke modstand, og der bryder samfundet sammen. Men den begynder at kræve mange for. Altså, der er forskel på, hvis du har en skala til normal familiestruktur, og så til kvinden, hun totalt ikke må gå i skole, og ikke må møde andre mennesker, og skal pakkes ind, så du ikke kan se den lækre krop. Til at hun er i normal struktur, til at hun er frigjort, og hun vil have mandens rolle og udrydde manden. Det er en skala, hvor vi snakker om normal kristendom, vi snakker ikke, eller normal familie, vi snakker ikke muslimsk. Det er ekstremt. Altså hvis de her høje, onde elitefolk, de ligesom har været i loger og været i kristendom, og de egentlig godt ved, at det gode kommer til at vinde. Ja. Hvorfor kæmper de så egentlig sted? Altså jeg har bare overlevelse. Forstået det gode og det onde, når det står skrevet, at det gode vinder. Hvorfor fortsætter de så? Hvorfor kører Bill Gates bare videre? De vil tage så mange som muligt. Okay, hvis du har 100 mennesker, og du siger til de her 100 mennesker, at du lever et fattigt liv, men du kommer til at elske dit medmenneske, din familie. Eller du kan vælge mellem 30 millioner på bogen, og gøre, hvad du vil. Hvad tror jeg så, de fleste af de 100 mennesker vælger? Jeg har et eksempel fra der, hvor jeg bor. Lige ved siden af, der har de lavet et kæmpe vindmølleprojekt i staten,
vil have de største megamøller op i Løkken turistområde. Og nabobyen bliver kreditforeningen har sagt nej, vi belåner ikke den by, så den by er dødsdømt. Lokalformanden, idrætsforeningens lokalformand, ejer jorden udenfor, og han har solgt sin jord for 30 millioner. Han er villig til at ofre en hel by, som han har været formand for 30 millioner. Mammons penge. Han er pisse ligeglad, for han får de 30 millioner. Hans sjæl er solgt. Undskyld, det må ikke lægges ud, det sidste, jeg har sagt. Nå. Den må du lige slette, den del. Ja, okay. Men nu kommer jeg til at tale lige fra hjertet. Jesus siger, vi skal leve som børn. Men jeg tænker, altså, tak for illustrationen, men jeg tænker mere sådan, altså den høje magtelite, som jo er loger, som er enormt dygtige og kloge mennesker, ellers var de jo ikke kommet så langt. Altså, de må da vide, at der er ondskab og godhed. Ja. Eller, altså, de studerer bare så meget satan, at de er de tror bare så på det. Solgt, at de tror, at satan vinder, eller altså hvad? Nej, de er sådan set ligeglade. Ja. Fordi bare de har det fedt, og de har kontrol. Og de lever et fedt liv i deres levetid, så er de sådan set ligeglade med om nogle generationer, så taber de. De er bare egoister. De vil bare have magt og uanede mængder af penge til at kunne leve det fede liv, de vil. Og gøre det, de har lyst til i deres strukturerede. Det er ingen moral. Må jeg prøve at beskrive det på en lidt anderledes måde, som måske giver dig forklaringen. Så som Aquinas, han har sådan, Augustin, han har sådan et kendt citat, hvor han siger, hvis jeg bekender mig til Jesus, så har jeg alt at vinde i evigheden. Hvis jeg ikke gør det, så kan jeg vinde i det verdslige liv, men det er meget kort. Så hvis jeg skal stille de her to ting op for hinanden, så er det så lille et verdsligt, jordisk tab at bekende mig til Jesus, mod det potentiale, at jeg har evigt liv og lever i himlen, mod at jeg måske kan udskære mig lidt mere, mens jeg er på det verdslige. Så hvis jeg ligesom skal veje det op procentvis, så er der meget mere ved. Så han vælger bekendelsen og troen. Det modsatte, det er, at du siger, jeg ved ikke, hvornår det her sker. Det her har jo kørt i 1000 år eltiden. Det kan jo være, det første om 1000 år. Så det, jeg har at vinde i det korte liv nu og her, det er så meget federe, end at jeg bliver ramt af noget andet, som er sådan toget og derude et eller andet sted. Så jeg vælger det modsatte. Og fra Satans perspektiv, så er det jo, han ved godt, at han har tabt, det ved han fra begyndelsen. Men han har en periode her på jorden, hvor det er lidt, han ved, at han skal tabe fodboldkampen. Og hvis du ved på forhånd, du skal tabe fodboldkampen, spørgsmålet er, skal jeg tabe 10-0 eller 10-9? Det er federe at tabe 10-9. Så hver eneste sjæl, han kan få med sig ned til at holde ham ved selskab i helvede, det er en sejr for ham. For ham handler det om at give et nederlag til Gud. Det repræsenterer en sejr for ham. Han ved, at han har tabt, så der er kun én ting tilbage, og det er at prøve at trække så mange ned i døden som overhovedet muligt. Det er lidt ligesom, du står ved det sidste slag, Kosters sidste slag, hvor de ved, de har tabt, og så siger han, nu går vi all out, og så skyder vi så mange af de her indianer, som overhovedet kaldt Little Big Horn. Og det repræsenterer sig en eller anden form for en anden pyrisk, man kalder det en pyrisk sejr. Tilbage fra pyrerne. Der er 100.000 mennesker, ikke også? Der er 999. En pyrisk sejr betyder bare, at det er kun på papyrus, du har sejr. Ja. Men du har tabt alle dine mand. Ja. En anden ting, som jeg vil sige, for det er faktisk et meget vigtigt spørgsmål, det er så, at de onde, eller Satan, mørke, ved godt, at mennesket gradvist, skive på skive, kan blive afhængig af alt. Det er lige fra penge, det er til stoffer, sex, hvad som helst. Altså mennesker kan blive afhængige. Og du gør ikke et menneske til en sølle narkoman, der ligner et skelet fra den ene dag til den anden. Du gør det i starten, en lille smule og gratis, og så bliver det værre. Og til sidst, så kan du ikke bakke, så er du bundet af det. En fælde, du går i. Men jeg vil også sige, at det handler om, at man ikke har kærlighed nok i sit liv, fordi hvis du er fyldt op, så har du ikke nogen need. Men det bliver du ikke fra den ene dag til den anden. Det er en langsom proces.
Og det er derfor, at staten gør det her langsomt. Skive for skive, så tager de os. Det er satans princip. Det er satans princip. Så hvis ikke du siger nej nu, så er det måske at sige nej på et senere tidspunkt. Så er du fanget i det, og kan ikke sige nej. Og sådan tror jeg, at de fleste er egentlig uskyldige i starten. Undskyld, jeg siger det. Men ikke vidne om, hvad resultatet er. Hvis en narkoman, han vidste, at jeg bliver et sølle menneske, der kommer til at sidde i mit eget lort, og kommer til at sidde og fryse på gaden og ikke have noget hjem, og ingen venner, ingen familie, ingen ting. Jeg bliver det mest ynkelige menneske. Hvis det menneske vidste det på forhånd, det bliver resultatet, hvis jeg tager den første skud, eller den første, eller et eller andet. Hvis det menneske var fuldt ud bevidst over det, så gjorde du det aldrig. Så det er bedraget om, at jeg kan stå af, jeg kan køre det lidt en tid, jeg kan gøre det lidt, og så kan jeg stoppe. Der er bare afhængigheden gør, at der er et tidspunkt, hvor du ikke kan stoppe. Og så er det for sent, så er fælden klappet. Men mindre man ser det. Ligesom med smøgerne, endelig ikke ryger for kvinder, den gav mig jo for alt den hjertevask. Det er jo det samme her. Og så en anden ting, det er også derfor, de der optagelsesritualer, de er så vigtige, at de skal være så brutale, når du når højere op, at så har du ligesom solgt din sjæl. Og nu spurgte du til dem, der er allerhøjest op, du har gjort de aller værste ting. Og så derfor er der kun tilbage at prøve at trække så mange andre ind. Det udligner lidt ligesom din dårligskab. Giver det mening, ikke? Altså det er ligesom, at hvis der er rigtig mange andre, der gør det, så fortynder det en lille smule af det, du gør. Og de der optagelsesritualer, for at nævne et eksempel, Skulls and Bones, som mange sikkert har hørt om i forbindelse med alt det her frihedshalløj, som er Yale, logen, så den øverste, og der har både John Kerry og de to Bush været en del, altså Bill Clinton og Hillary Clinton, alle sammen på Yale. Og der er optagelses, jeg vil ikke beskrive, hvad optagelsesritualet er, men det er ekstremt ydmygende. Ekstremt vulgært. Så det er lidt ligesom sådan at komme ind til hæren, når du skal være specialsoldat, så skal du først knække ens personlighed, og så kan du genskabe en maskine, som er sådan en dræbermaskine, der bare slår. Så det er lidt det samme princip, der gør sig gældende. Og dem, som bukker under, uanset om du er skuespiller eller politikere, de bliver kasseret. Og, det er også der, og så går de jo på overlov. Og det er også der, fordi at de havde en lille smule samvittighed. Ja, og det er derfor, man skal give sin førstefølge også. Ja. For i samme øjeblik, du har gjort det, ikke? Altså, hvad har du så tilbage? Ja. Ikke? Du er fuldstændig udhulet. Ja. Men altså, jeg synes bare, altså min logik og sandhed, altså, jeg spørger ham at erkende, at jeg skulle så meget smerte igennem. Og altså for at erkende, altså kunne krakelere fuldstændig, for at kunne være åben nok til at modtage lyset. Hvilket, altså nu bruger jeg så min familie som eksempel, altså de har altid levet tryg og bundet i deres flok, men de har jo ikke kunne åbne op, altså de er jo ikke krakeleret, de har levet sammen og klamret sig til den her lygtepæl, altså staten, og ikke kunne være åben i hjertet overhovedet, og jeg er bare nogle gange, så, det er bare så hårdt det der med, når man står alene og man krakelerer, og jeg gik fra familien, og jeg røg masser af hash og sniffede stoffer og sådan noget i en helt ung alder, for jeg var totalt lost og alene og ked af det, og så har jeg så kravlet op igen og hen til lyset, ikke? Men det er fandme hårdt, at man så prøver igen at give af sig selv til. Altså, jeg offrer mig hele tiden på den korte og på den lange bane. Altså, det er ikke fordi, det skulle handle om mig, men det er bare det der, jeg er lidt forvirret omkring. Men hvis du redder din sjæl, og ikke bliver til en slave, og ikke bliver til en halv maskine, og ikke bliver uden, at det fjerner dit hjerte, fjerner din kærlighed. Hvis du bliver et koldt menneske, der ikke har et hjerte, der er en slave, der er en halv maskine. Hvis det er det, du er op imod, så er lidelsen det værd imod at miste dig selv. Plus når vi er færdige her, så får du en kæmpe krammer. Ja, og en ny familie også. Og du er ikke den eneste i verden. Nej. Jeg har mistet, på min side, der har jeg mistet, undtagen min mor og far, jeg har mistet 4 søskende, som ikke vil se mig. Jeg har selv sagt min familie fra sin tid. Det var for med et spørgsmål til sidst lige at besvare også det, du nævnte fra starten af, at det er
en konsekvens at vågne op at miste. Og jeg tror, jo mere vi finder ud af, at det at miste faktisk er en vej til en kæmpe udvikling, at med store traumer kommer der stor udvikling, så har det, der i hvert fald har hjulpet mig som kristen i det her, at tænke på Jesus. Fordi han væltede bordene af en årsag i de templer, for at sige, du skal ikke kræve aflad fra mit folk til at blive tilgivet for deres synder. Og jeg tror, noget af det, der kan trække os allermest ned, det er vores følelse af, at vi ikke er gode nok, at vi ikke har kæmpet nok for vores familie, ikke har kæmpet nok for vores kæreste, eller for os selv, eller hvad der var bedst for os selv. Men det Jesus jo gjorde, det var jo at ofre sig selv for vores alle synder, for alt. Men det, der er med de her, undskyld mig, elitære, sataniske pædofile, det er jo, at de har gjort det aller værste, som er at røre ved børn. Og jeg tror, at det, der trækker mig til at følge Jesus hele vejen, det er, at der står, nu kan jeg ikke huske hvor, men rør du en af mine kære, så er det bedre, at du får en lykke om halsen og en sten derpå og smidt i havet. Altså, Jesus tilgiver ikke, at man rører ved hans børn. Det er dem, der kommer først i himmelriget. Og jeg tror, det er der, jeg kan godt mærke det her, Jon han fortæller med, at alle religioner fører til, det er en søgen efter Gud. Men jeg mener virkelig, hvis man finder Jesus og finder det budskab, han havde med sig dengang, så kan det i virkeligheden få en igennem nærmest hvad som helst. Fordi vi bliver efterladt. Vi mister alt. Og det er netop det, Satan, vil jeg gerne kalde det, er til for. Det er netop at skære alt det, der er betydningsfuldt fra dig. Så det giver mening, hvis du er en vågen person og en ildsjæl, så vil der være familie, der svigter dig, fordi de har ikke den samme forståelse for frihed, som du har. Men det er statens opgave på sin vis at sørge for, at din familie har et tilflugt, hvor de vælger staten frem for dig. Og det er det hele den her wokeisme, de giver folk en familie, og de giver rigdom til dem, der egentlig vælger kærlighed fra. Og det er der, jeg tænker, altså afslutningsvis vil jeg også bare sige til et spørgsmål til Jon, er det ikke også det vågne kristne, nu har jeg selv været til vågne kristne lejre, og er det ikke det, man er brødre og søstre i det her, til ligesom at forklare hinanden? Jeg har selv brugt Jon i tider, hvor jeg har haft det rigtig svært til at være som en præst i virkeligheden, til at fortælle mig sådan, er der mening i alt det her? Fordi nogle gange er det så hårdt, at man tænker, hvorfor bliver de der satanister ved med at kæmpe? Hvorfor bliver jeg ved med at kæmpe? Hvad nytter alt det her? Men der er det her evige liv efter døden, det er værd at kæmpe for. Især for vores børns sjæle og for vores egne, at for hver en sjæl, vi kan holde fra satans greb, så er det værd til det evige liv. Ved siden af Gud, ikke? Er det ikke det? Sådan noget. Fordi nu er det to, der har snakket om et evigt liv, og ja. Det er så, fordi at Gud har indblæst en del af sig selv, altså hans livsånd i os. Det betyder så, at vi adskiller os fra dyrene ved, at vi er evige. Gud kan ikke udslette sig selv. Jeg ved ikke, om det er teologi, det siger. Men vi er hævet op over dyrene ved, at når vi dør, så lever vi videre. Og så siger min dejlige kritiker her ved siden af mig, vi vil have videnskab med. Jamen, videnskaben beviser, at det er rigtigt, det jeg siger, fordi at ved hjertestop, det er det eneste tidspunkt, hvor hjernen lukker ned til 0, absolut 0. Dem af jer, der har studeret det, vil vide, at det er rigtigt, det jeg siger. Jeg vil helst ikke tage insekt for sådan nogle synspunkter. Okay. Fortæl videre. Så når der sker en genoplivning, og det er der nogen med drukneulykken, og så 20 minutter efter kan du vække vedkommende til live i nogle tilfælde, hvor så de har teknisk set, at de har været døde, hjernen har været lukket ned i 20 minutter. Men hvordan kan det menneske selv fortælle om, hvad der er sket i de 20 minutter? Jeg kender en, som har været død i 7 minutter med cyanidforgiftning. Og i den tid, hvor de registrerede, at han var død, og det står i hans journal, at han var død i 7 minutter, der kunne han fortælle alt, hvad lægerne og alt, hvad sygeplejerskerne sagde, ord for ord, mens han var død. Hele deres dialog, alt hvad de gjorde, hvem der gjorde hvad, hvem der stod hvor, han kan referere det hele. Fordi han stod ved siden af sin egen krop og registrerede det hele. Men journalen siger, at der var 0 aktivitet i hans hjerne. Så det er interessant, det har man valgt at undersøge også. Fordi det har man fundet mange eksempler på, det der, du siger. Ja, mange eksempler. Ja, ikke også? Det her ude af kroppen.
Ja. Og de ser ting Nemlig. opfra og så videre. Ja. Og der er en, der placerer, i det her tilfælde, ikke også, han placerer nogle ting oppe i neonlamperne, du ved ikke? Sådan at folk kunne ligesom se. Ja, så kort fortalt, så er vi åndelige væsener, der ikke er begrænset af tid og sted. Som dybest set er kopier af Gud, fordi Gud har indblæst noget, så selv i os. Og det betyder så, at i Edens have, der var vi udødelige og skabt til at være i en udødelig krop. Og videnskabeligt set, så siger vores, du skal nok komme til, så siger videnskaben, at vi har fornyet alle vores celler inden for 14 år, også vores knogler. Selv vores knogler er blevet fornyet celle for celle. Så når der er gået 14 år, så har du en ny krop. Det eneste, der sker, når vi bliver gamle, og vi mister vores tænder og hår og synker sammen, det er så, at fornyelsesprocessen bliver langsommere og langsommere. Hvis ikke den proces var til stede, så ville vi kunne leve evigt. Yes, jeg ved ikke, hvem jeg tror, der kom først. Jeg kan svare, eller lidt, altså vi snakker om det der med, at dem, der ryger til Satan, dem, der ryger til de kristne nu her i den her, eller til Jesus i den her periode. Ikke? Og jeg tror, det der er med til at skille forne fra bukkene, det er netop den angst, vi bliver konfronteret med i den her periode. Mange af dem, der tog sprøjten, det var den angst, de blev konfronteret. Det var der, de stod over for deres angst i forhold til corona, og skulle vælge sprøjte eller ikke sprøjte, og de tog selvfølgelig sprøjten. Det kan nogle af dem betale konsekvensen for det nu. Men alle os, der ikke tog sprøjten, vi bliver konfronteret med nogle andre angstscenarier. Hver især. Så jeg tror, det er, ja. Jeg havde hjertestop 2000. Ja. Kan du huske? Og jeg kan bekræfte alt, hvad du siger. Wow. Fantastisk. Wow. Ja, fortæl. Alt minutiøst. Du sanser alt. Du kan høre, hvad de snakker om. Og kæmper for dig, for at du skal komme i gang igen. Jeg havde en dejlig oplevelse, at for enden i ambulancen, der sad der en meget smuk kvinde for enden af mine fødder. Og jeg undrede mig, mens jeg lå der. Jeg tænkte, det var da ekstremt langt hår, hun har, med det falktøj på. Men egentlig var jeg der ikke, og jeg var der alligevel. Men det var en engel. Ja. Hvad farve hår havde hun? Det var sort. Det var så smukt. Men alt stod stille, fortalte min kæreste. Han havde en medoplevelse lidt i det, fordi alt stod ligesom stille. Det var en vej, hvor der kørte 30.000 biler forbi om dagen. Der var ligesom bum stille. Det var meget sådan et meget specielt rum, der opstod. Hvor længe? Det hele vendte først i det øjeblik, hvor jeg siger til mig selv, det er ikke min tid endnu. Wow. Slask sagde det, så kom jeg tilbage. Hvad drejer det sig om? Har du nogen fornemmelse af tid? Nej. Men så kom jeg tilbage. Og så kom du tilbage? I stor smerte, som bekræftede mig i, hvorfor børn græder, når de bliver født. Og livet og ild, når det hele det ruller i dem. Det er så smerteligt, indtil de lige har kørt igennem nogle gange. Den oplevelse fik jeg i det. Wow. Tak for din historie. Wow. Et ægte vidne. Ja. Han er nær dødsoplevelse, det er vildt. Første. Det var meget bedre. Godt i anden hånd. Jeg har en lille ops, der måske er interessant for folk. Så det der med frimurer og titler. Så nu ved vi så, at en af de hemmelige ryder. To af de officielle, og det kommer fra Salomon-templet. Og Salomon-templet, det sad jeg meget med for en uges tid siden, før jeg skulle holde en tale her i ugen. Lige meget hvilket tal, der gennemgår i bygningen af Salomons-templet, så kommer jeg frem til 666 på det hele. Det tager mig en time at gennemgå det, men det tror jeg gør for en video en dag. Wow. Der er to overordnede bygherrer, som styrer tingene. De er meget defineret, ligesom der også er med templet, ikke? Med hvem der må gå ind for et tempel, og hvem der skal være præst, og hvem der skal gøre rent, og hvem der skal lave ofringer. Det hele er sådan meget struktureret, og det er det også her. Med hensyn til, hvor mange arbejdere der er. Og der er de her to sådan overordnede. Og de hedder Masters og Wardens, oversat til engelsk. Nu gik jeg på universitetet i England. Kan I gætte, hvad
Oxford og Cambridge-donnerne hedder, som styrer de forskellige colleges. The Master, Grandmaster og Warden. Selvfølgelig. Systemet kører videre. Men det ligger også i symbolerne. Det er noget med, at Satan må ikke helt lyve. Altså, han skal vise sig på en eller anden måde. Eller ja.